I denne video får du en introduktion til Infomedias mediearkiv, så du kan komme godt i gang med at søge artikler frem og lave research. Lad os som eksempel søge på udtrykket social arv. Du får altid resultater, hvor alle dine søgeord indgår. Altså alle artikler, hvor i ordet social og ordet arv indgår. I drop-down-boksen her kan du bestemme, hvilken periode du vil søge i. Du kan sætte dit eget datovalg, eller du kan vælge en. Her vælger vi at søge i de seneste 6 måneder. Gemmes valget her, vil der som standard blive søgt 6 måneder tilbage. Denne standardindstilling kan du til enhver tid ændre. Under medier kan du indtaste de specifikke medier, som du gerne vil søge i. Her vil jeg gerne søge specifikt i det medie, som hedder Socialrådgiveren. Og derudover vil jeg gerne søge i de landsdækkende dagblade. Før vi sætter søgningen i gang, vil jeg vise, at du her har nogle ekstra søgemuligheder. Du kan indtaste navnene på de personer, organisationer eller steder, som du ønsker, at artiklen skal være tagget med. Du kan vælge artikelstørrelse eller definere, hvilken ugedag de artikler, som du søger frem, skal være udgivet på. De ekstra søgemuligheder, som du vælger, lægger sig som en ny dropdown. Eksempelvis, hvis du vælger søgemuligheden artikelstørrelse, så kan du vælge mellem og store artikler, og på den måde sortere de helt små notitser fra. Vi sætter søgningen i gang. Resultatet af søgningen vises her. Her kan vi se, at resultatet i alt indeholder 287 artikler. Som udgangspunkt samles ens overskrifter, og derfor vil der kun optræde 284 artikler i selve resultatlisten. Herude i venstre side kan du få overblik over, hvordan dine omtaler fordeler sig. Du kan for eksempel se, at 77 artikler er bragt i Politiken, 41 i Information osv. Under personer kan du få overblik over, hvilke personer, der optræder i artiklerne, og det samme med steder osv. Klikker du på overskriften her, åbnes artiklen, og her kan du skifte mellem visningen af tekstversionen og originalversionen. I tekstudgaven kan du se søgerne. I originalversionen kan du se selve pdf'en og hvordan den har set ud på avissiden. Her kan du også vælge at printe artiklen, eller du kan læse lidt ekstra informationer om netop denne artikel. Du kan se, hvilke personer, der er tagget, steder og organisationer, eller du kan vælge at læse lidt ekstra informationer omkring selve kilden. Du forlader denne visning igen ved at trykke på krydset, eller ved at trykke Escape på dit tastatur. Ønsker du at lave en mere specifik søgning, f.eks. social arv i forbindelse med uddannelse, så sæt social arv i anførselstegn og tilføj ordet uddannelse. Det er også en god idé at sætte ordene i anførselstegn, hvis du søger på et navn, en overskrift eller et udtryk. Tryk på søg. Og du har stadigvæk dit periodevalg og dit medievalg fra tidligere. Så får du igen en ny resultatliste, hvor udtrykket social arv er kombineret med uddannelse. Vi har her gennemgået basissøgning. Under fanebladene avanceret og ekspert kan du vælge at tilføje yderligere søgeaspekter og skrive dine egne søgestrenge. Under avanceret søgning kan du vælge at foretage nogle mere specifikke søgninger. Du kan for eksempel vælge, at social arv og uddannelse skal indgå i artiklens overskrift. Eller du kan alternativt vælge, at udtrykket social arv og ordet uddannelse skal stå i nærheden af hinanden i hele artiklen. Du kan ydermere tilføje yderligere aspekter. Du kan for eksempel søge i ugedage, eller du kan under medier vælge at gennemgå vores medielister og tilføje yderligere kilder. Under hjælp kan du læse nærmere i vores brugermanualer, se en kort FAQ, kontakte Infomedias kundesupport, eller til hver en tid tage en rundvisning i mediearkivet. God søgning!